Vi har taget en tur herud til det vestjyske, til Ørskov Agro, hvor vi skal tage en snak om Yarrabiella selengødning, som de har brugt i flere år til deres græsmarker. Men før vi går ind i selenen, så skal vi lige have en introduktion af bedriften, Jakob. Så kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad det er for et sted, vi er kommet? Vi er ved Ørskov Agro, som jeg driver sammen med min far og farbror og min kæreste Rikke. Og vi står i vores kostal her med 500 års køer. Og vi malker med robotter og kan godt lide at lave noget godt græsinsulage. Og foderen og græs er vigtigt både for protein- og mineralforsyning. Vi har brugt selengødning i hvert fald 10 år, siden de begyndte at forhandle det ved VA. Og har været godt tilfreds med det lige siden. Har brugt det uden pause, så vi ved næsten ikke, hvordan det vil være ikke at gøre det. Men vi kan se på græsanalyserne, at der er et højere selenindhold. Og at vi ikke behøver at købe ret meget selen i vores mineralblandinger. Hvad har I oplevet i besætningen af forandringer? I besætningen har vi nok ikke oplevet så mange forandringer, fordi vi har ikke prøvet at køre uden. Men vi ser ikke nogen af de problemer, som andre de snakker om. Og tager vi det til bundlinjen, så kan vi jo se det billigere. Ja, end at købe mineralske selen ind til foderblanding. Ja, det er billigere end mineralsk gødning til græsset. Og vi bruger mineralsk gødning inden første slæt. Ja. Der bruger vi ingen gylle. Nej. Og så giver vi en squeeze efter første, anden og tredje slæt. Okay. Og så lægger I det ud i lavkasse, så for at have ens fordeling gennem fodringen, og ikke få nogle skift med forskellige selenindhold igennem sæsonen. Hvordan oplever du sådan generelt jeres gødninger og jeres kvalitet som mineralske gødninger? Vi synes, det plejer at være en god kvalitet, og det er vigtigt for os, at den er god, og den er spredbar, og vi kan sprede den på brede bredder, så der er noget kapacitet og en god ensartethed. Der er ikke nogen partier, der falder igennem, så det er vigtigt. Jamen, tak for os lille snak, Jakob. Jeg synes, vi kom fint omkring selengødningen, og tak fordi du måtte komme her.